får I en lille fingersnack, som består af rugbrød med en rygeostcreme. Så har vi sprøde persillerødschips samt bakkelæg med et lille twist af karry og sprødt kyllingeskin. Velbekomme. Så var der jeres amuse, som består af en kartoffelsellerisuppe. Hertil har vi en trøffelolie, sprøde brødbetunger og frisk vintertrøffel. Velbekomme. Jeres første ret består af ristede sletvarer. Hertil har vi smørsorteret porre, en sprød porrefrit samt en brændt porre, og til det der får I en mørk fiskesauce. Velbekomme. Jeres næste ret det er letrøde kammuslinger, ledsaget af friske radiser, sprødt rugbrød, en lille jordskov i creme og så en skum lavet på karse. Velbekomme. Jeres næste ret består af en terrine af brisler, der er paneret. Hertil har vi en variation af gulerod. Vi har en gulerodspuré samt crudité, og så har vi selve marven for guleroden, der er let bagt. Velbekomme. Så nåede vi til jeres hovedret, og her har vi spejlkantet spidsbryst, ledsaget af duebryst samt konfiteret duelår. Hertil har vi hvedløg, glaserede perleløg samt sprøde løgringe, lidt bouillonkartofler, og så er det en mild peberrødssauce. Velbekomme. Inden i jeres dessert, der har vi en lille prædessert lige til at friske mund og gane. Og her har vi en skyr fromage samt sorbet lavet på æble, og så en sprød tvil med lidt ymerdrys. Jeres dessertvin den kommer fra vinhuset Buller, der ligger i Australien, og det er deres bud på en klassisk sød portvin. Den er lavet 100% på muscadelle og har den her meget kraftige sødme, der let slår over i tørrede rosiner og svisker, og så en let karamelliseret smag. Jeres dessert det er vores fortolkning af den klassiske vermicelle, og den består af en kastanjekage med en kastanjepuré. Hertil har vi vaniljeis, sprødt marengs og en chokoladepind, en anelse sorbet samt sirup. Velbekomme. Der er selvfølgelig ingen kaffe uden søde sager, så hertil får jeg vores hjemmelavede petit four. I de hvide chokolader der har vi en hvid ganache med lidt citrus. I de mørke der er det en kraftig Kahlua-creme. Så har vi lidt hjemmelavet nougat og små finetier. Det er mandelkager. Den ene er der mandel i, og den anden er der banan.